Jamen, så har jeg da fornøjelsen af at ønske en god eftermiddag og byde velkommen her i regionaltog, der skal føre os en tur mod Helsingør. Og det er således, at toget her mellem Næstved og Københavns hovedbanegård standser ved samtlige stationer med undtagelse af Hedehusene. Når toget her kører fra Københavns hovedbanegård og sætter kursen mod Helsingør, så er det således, at toget ikke standser ved de stationer, der ligger mellem Hellerup og Kopdal. Skulle der være nogle spørgsmål om mig, så tag gerne kontakt til mig, når jeg kommer igennem toget, og så vil jeg forsøge at hjælpe så godt jeg kan. Og ellers så vil jeg blot ønske en rigtig god tur og en rigtig god eftermiddag. Jeg må hive hans i halen.